Så her er lige et overblik over de træningsprogrammer, jeg har kørt igennem tiden, og hvilke jeg kan anbefale, og hvilke jeg virkelig ikke kan anbefale. Fra værst til bedst. Det er selvfølgelig alle starter med i deres træningskarriere, eller hvad man kalder det, det er jo nok at lave lidt whatever. Lave lidt, hvad du føler for, at lave nogle tørre pushdowns, lave bænk eller et eller andet. Lav lidt, hvad du føler for, når du dukker op. Det har alle nok gjort. Og det er også en god måde at finde ud af, hvilke øvelser man godt kan lide. Men i sidste ende skal man nok på et eller andet tidspunkt ret hurtigt skifte til et slags program. Fordi det er jo ikke så nemt at se, om man laver fremskridt, hvis man bare laver noget forskelligt hver gang. Så det er det, jeg starter med. Lave lidt, hvad jeg følte for. Det næste, jeg lavede, det var det, man kalder et bro split. Og et bro split er det, hvor man træner en muskelgruppe en gang om ugen. Det var ikke lige noget for mig. Jeg vil næsten sige, det er værre end den første her. Men altså, her har man jo et program, man kan gå ud fra, og se, om man laver fremskridt. Men jeg synes ikke, det er så godt, fordi man kan træne på en gang om ugen i forhold til hvis du 2 gange om ugen. Og så synes jeg også, det er nogle ret kedelige træninger. Så jeg var ret hurtigt videre på det. Så derefter skiftede jeg til noget, man kalder PPL. 2 gange PPL. Og det er altså push pull legs. Så jeg har gentaget 2 gange i streg. Så var 6 træninger om ugen. Det var bedre end det første, fordi det var 2 gange man ramte muskelgruppen om ugen. Og så var det også... Det var okay. Altså, jeg så gode resultater i forhold til bro split selvfølgelig. Men det er alt for overdrevet at træne 6 gange om ugen. Det er overhovedet ikke nødvendigt. Man skal også huske, at kroppen skal kunne nå at restituere. Det er jo nærmest den vigtigste del for at bygge muskler, ikke? Så 6 gange om ugen, det er for voldsomt, men PPL, jeg kan godt lide det.